Så god formiddag og glædelig påske. Yes. Velkommen til Citykirkens online påskegudstjeneste. Dejligt, at I er med hjemme fra stuerne, og at vi kan gøre det her sammen. Som tidligere nævnt, så skal vi rykke sammen, hver for sig. Og det er fantastisk, at vi har den her mulighed i den her tid, at vi kan mødes sådan her online og dele påsken sammen. Jeg ved ikke, om du har tænkt over det, Therese, men faktisk er det sådan, at det her det er første gang i historien, at vi fejrer påske i vores egne hjem, siden Israel forlod Egypten. Så det er historisk tid, vi lever i. Ja, bestemt. I dag skal vi lovsynge sammen først. Derefter vil Johnny Hansen, en af kirkens præster, dele Guds ord, og til sidst skal vi dele nadver sammen. Så hvis at du vil have saftevand og noget brød klar derhjemme, så kan du også være med, og vi kan dele nadveren sammen. Under hele gudstjenesten, hvis du altså følger med live, så er der mulighed for at skrive med en af præsterne eller en af vores forbedere. Og hvis du vil have forbøn, så kan du bare trykke på knappen, hvor der står live prayer, og så vil du automatisk komme ind i et lukket chatforum, hvor du kan få en samtale med en forbeder. Under fan notes, så er der også mulighed for at ringe til os. Der er et telefonnummer, også information om, hvordan vi kan chatte live sammen. Og det kunne være dejligt, hvis I vil lige skrive en hilsen inde på chatten, hvor I kommer fra, eller hvor I sidder henne, og hvor mange I er, der følger med, så vi får en lille fornemmelse af, hvor mange vi er. Efter gudstjenesten åbner vi kirkens virtuelle torv, og her er der mulighed for at mødes med en masse skønne mennesker. Måske nogen, du kender, måske nogen, du ikke kender. I hvert fald en stor opfordring herfra til at komme og være med og snakke live med nogen andre her fra kirken. Mm. I eftermiddag vil der være en drive-in påskegudstjeneste op i Agro Food Park i Aarhus Nord. Den sker kl. 14. Og der er en hel masse informationer inde på Facebook-begivenheden. Der kommer til at være et link i chatten senere, som I kan følge. Og I kan orientere jer inde på Facebook-begivenheden. I forhold til det, der er en masse ting lige at vide, i forhold til, hvad man skal have med, og hvordan man skal forholde sig på pladsen. Så orienterer jeg der, og opfordring til at være med. Men så har vi ikke andet at sige, at sæt dig godt til rette. Hvis du heller vil stå op, så er du også velkommen til det. Nu er du hjemme i din egen stue. Hvis du har lyst til at sidde i din egen sofa, og lægge dig på sofaen, så må man også gerne det. Slap fuldstændig af, og nyd fællesskabet sammen i den her påske gudstjeneste. Velkommen til. Ja. Darkness, whose love is mighty and so much stronger, the King of glory, the King above all kings. Who shakes the whole earth with holy thunder and leaves us breathless in awe and wonder, the King of glory, King above all kings. This is amazing grace. This is unfailing love. Let you take my place. Let you would bear my cross. You lay down your life. That you've done for me. Who
brings our chaos back into order. Who makes the orphan a son and daughter? The King of Glory, the King of Glory, who rules the nations with truth and justice, shines like the sun. Amazing grace. This is a thrilling love that you would take my place, that you would bear my cross. You lay down your life that I would be set free. That I
Godmorgen. Det er påskemorgen, og påsken er ligesom en højtid, hvor vi taler om de store ord. Vi taler om død og liv, vi taler om sejr og nederlag, vi taler om lys og mørke. Og på en eller anden måde, så har vi måske også brug for at have fat i nogle af de store ord i den her tid, vi lever i. Påsken er også der noget, som forbinder os med hele den store historie. Jeg tror, det var Chesterton, der engang sagde, at enhver god historie er noget, der er tyvstjålet fra Gud, som har fortalt den bedste historie, der findes overhovedet. Den der historie om, hvordan det hele er idyl fra starten, og så går det galt, og vi går så grueligt meget igennem, så kommer helten ind på scenen, og så bliver det hele godt igen. Det er i virkeligheden Guds historie, som enhver god film eller biograf oplevelse eller bog er skrevet ud fra. Og den der historie, den oplever vi specielt i påsken, hvor alt det, som i virkeligheden gik galt, bliver vendt til noget godt. Døden er i virkeligheden jo noget unaturligt. Døden er i virkeligheden noget, som vi ikke er skabt til, og det er også derfor, at vi frygter døden og kæmper imod døden og prøver på alle måder at undgå døden, fordi det føles forkert. Det føles unaturligt. Og påskemorgen bringer håb. Påskemorgen giver håb, fordi det er der, døden bliver besejret. Allerede i starten af Jesu tjeneste i Johannes 11, så siger Jesus, at han er opstandelsen og livet. De, der tror på mig, skal leve, selvom de dør. Altså, det er jo en fuldstændig vanvittig udtalelse, og egentlig kun en, der kan komme fra en gal mand, eller også en, der faktisk er opstandelsen og livet. Men ikke desto mindre, så var det det, han gjorde. Han vandt over døden. Han vandt over det, som Paulus kalder vores aller værste fjende. Og i 1. Korintherbrev, kapitel 15, så siger han, at ligesom siger Paulus, at ligesom vi alle sammen dør med Adam, så skal vi alle sammen leve med Kristus. Så det der håb og det der liv, det er noget, som vi alle sammen kan få en del af. Og han fortsætter lidt senere i 1. Korintherbrev og taler om, hvordan at Kristus giver åndeligt liv. Hvis du har taget imod det liv, så har du noget i dig, som er stærkere end død. Så har du noget i dig, som er noget skaberkraft, som er connected til ham, som har skabt alt, og ham, som er ophav til selve livet, som er større end døden, og derfor er det stærkere end alt. Og det afføder nogle andre store ord, som Bibelen bruger. Bibelen taler om tro, håb, kærlighed. Tro, tillid til Gud, tillid til, at vi har en far, som bekymrer sig om os, har omsorg for os, hjælper os, som er med i medgang og modgang. Bibelen er jo sådan set ikke historien om, at det er bare en lyserød sky det hele, men det er en historie om, at der er en, der er med os midt i det hele. Og Jesus siger det så stærkt, som han siger, I må ikke bekymre jer, fordi vi kan have tillid til, at han er vores far. Håb. Paulus siger, I må ikke sørge som dem, der ikke har noget håb. Altså han siger ikke, at vi ikke må sørge. Men han siger, at vi skal ikke sørge ligesom dem, der ikke har noget håb. Og han taler ind til, når folk mister nogen, de har kær. Så som kristne, så er det helt naturligt at sørge. Men der er en gensynsglæde. Der er en forventning om, at der kommer noget ud på den anden side. Der kommer noget godt ud på den anden side. Og det gør der, fordi at det kan vi se, det er sådan, som Gud har skabt det i naturen. Der er noget, der dør, der er et frø, der dør, men det vokser op, og det bliver til liv, og det bliver til noget nyt. Så selv i mørket, så vokser det. Og så ved vi det, fordi at det er det, der sker påskemorgen, at Jesus faktisk besejrer døden og står op igen. Og derfor så kan vi sørge med håb. Derfor så kan vi være i forventning om, at selv dem, der dør, dem skal vi se igen. Og så er der det tredje og det allerstørste ord af alt. Kærlighed. Tro, håb og kærlighed. Og Johannes siger, at kærligheden, den er over frygten. At frygten besejres af kærligheden, og derfor så skal vi ikke frygte. Det er kærlighed, der overvandt, altså Guds kærlighed til os, der overvandt døden. Og det er den, der er det største af alt. Så hvis han elsker os, han som har besejret døden, hvad kan nogen gøre os så? Hvad kan noget menneske gøre os? Hvad kan nogen virus gøre os? Der er intet, der kan skille os fra Guds kærlighed i Kristus Jesus, siger Paulus. I kærlighedskapitlet i Bibelen, så står der sådan her. Der står, kærligheden tåler alt, tror alt, håber alt og udholder alt. Jeg kunne godt tænke mig at bede en bøn. Jeg tænker mig at bede en bøn for dig, som ikke har oplevet det liv fra Jesus. Han er ikke længere væk end den her bøn, så hvis du slutter dig til den, så kan du faktisk connecte med ham, som er opstandelsen og livet lige nu. Og jeg kunne også tænke mig bare at bede en bøn for os alle sammen, som har brug for at opleve, at vi ikke skal bekymre os, fordi at vi kan have tillid til ham. Som har brug for at opleve, at vi kan håbe på en anden måde, og derfor ikke skal sørge. Og vi har brug for, måske også i den her tid specielt, ikke at frygte,
og vide, at vi er elskede, og at den kærlighed, som han har til os, er stærkere end alt. Lad os bede sammen. Far i himmel, jeg takker dig først og fremmest for dem her, som sidder og ser med lige nu, men som ikke har oplevet det liv fra dig. Tak her, at du kender os alle sammen, hver eneste af os. Og jeg beder om, at du rækker ud og rører ved hver eneste lige nu. Her tak, at du, der hvor der er nogen, der rækker ud mod dig, der møder du dem. Tak for nyt liv til dem. Tak her, at du er død og opstået lige præcis for dem og ønsker at have en relation med dem. Og jeg beder om, at du kommer og viser dig selv for dem. Kom og løft alt byrder væk. Kom og give nyt liv. Kom og give nyt mod og nyt håb. Og her så beder jeg for os alle sammen her, der hvor vi er bekymrede her, så beder jeg om, at vi må kunne kaste vores bekymringer på dig, og du vil give os din fred i stedet for. Tak, at du er vores far, som har omsorg for os. Her der, hvor vi sørger over noget, så tak, at det er en anderledes sorg. Tak her, at der er håb midt i det, der er gensynsglæde, der er, vi ved, at det bliver godt til sidst. Og her tak der, hvor der er frygt, der beder jeg om, at din kærlighed må fylde mere end det. Herre, hjælp os at vide, at vi er elsket. Hjælp os at vide, at din kærlighed, den er der intet eller ingen, der kan skille os fra. Det takker dig for. Tak, Herre, fordi du er opstanden, sandelig opstanden. Amen. Face toward you.
tak til Johnny for et budskab om håb og om, at vi ikke skal bekymre os om, at Gud han er en Gud, der elsker os ufattelig meget. Og den kærlighed, den skal vi sammen fejre nu her. Det skal vi gøre ved at tage nadver sammen. Så hvis du har lyst til at deltage derhjemme, og ikke lige har fundet noget brød, eller noget vin, eller saft, eller hvad du har kan finde i køkkenet, så er der tid til, at du kan gøre det nu. Mens Christoffer og jeg, vi vil dele vores tanker om, hvad nadver betyder for os. Og man kan jo sige, at nadver, det kan vi tage til hver en tid. Det er tilgængeligt til at tage hver dag. Men jeg tænker særligt i dag, påskesøndag, dagen, hvor Jesus han genopstod. Hvor det, vi fejrer med nadveren, den sejr, vi fejrer, virkelig blev slået fast den her dag for 2000 år siden. Så der er god grund til at fejre nadveren i dag, og sammen mindes, hvad Jesus har gjort for os. Sammen dog hver for sig. Det nadveren, den betyder for mig i særdeleshed, det er det her med, at vi stopper op. Vi har ligesom behov for at sætte os ned, finde noget brød, finde noget at drikke, og så ligesom stoppe op og sætte vores gøremål og det, vi har gang i, på pause. Og det synes jeg er en smuk ting at få lov til at lige at stoppe op og minde os selv om, det er det her, jeg vier mit liv til. Det er den her sandhed, det er den her kraft, jeg vier mit liv til. Og det, som nadveren især også minder mig om, det er, at det, som Jesus har gjort, det er nok for os. At jeg ikke skal, hverken kan gøre til eller fra, jeg hverken skal gøre til eller fra, for at kan gøre mig selv retfærdig. Men Jesus, han har gjort det hele på korset, og hans offer, det var fuldstændig nok for at betale enhver skyld, som jeg har gjort. Ja. Ja. Og jeg vil bare gerne lige fremhæve tre ting, som jeg mener, Bibelen den siger om nadver, og hvad de her ting, de betyder for mig. Først og fremmest, så er det jo det, som vi typisk tænker på, når vi tænker på nadver, det er, at Jesus, han kom i kød og blod og blev en af os. At han gav sit eget liv, og den enorme kærlighedshandling, det er for dig og for mig, og det enorme udtryk for, hvor meget han elsker os. Men derudover, så minder det mig også om, at Jesus han genopstod, at han har sejret, at han har vundet over døden, over dødens magt. Og det minder mig om, at vi derfor kan leve det her sejrsrige liv i ham, med liv i overflod. I Johannes kapitel 10, der snakker Jesus omkring, hvordan han er den gode hyrde, som giver sit liv hen for fårene, som er os. Og lige før han snakker om det, så siger han, at han er kommet for at give liv og liv i overflod. Og det er det, jeg gerne vil understrege, at nadveren igennem Jesu genopstandelse, det vi husker på med Jesu genopstandelse, det er netop det her med, at igennem det har vi adgang til et liv i overflod. Har vi adgang til den glæde, den fred, den frihed, det håb og den kærlighed, som han har for os. Og som Malene sagde, så er det ikke noget, vi skal gøre i os selv, så skal vi ikke selv gøre os retfærdige, men vi kan bare tage imod det, som han har gjort for os, og det liv, han har købt til os. Og den sidste ting, det er, at udover at nadveren minder mig om Jesu død, og hvad han gjorde der, og at det minder mig om hans genopstandelse, og hvad det betyder, så minder det mig også om, at det er en påmindelse til fjenden om, hvor meget han faktisk tabte slaget, og hvor meget Gud han har vundet. Og det synes jeg virkelig er værd at fejre, og at vi skal fejre sammen i dag. Ja, så lad os tage vores brød og vin, og bede sammen, og så tage del i det her nadvermåltid sammen. Ja. Jesus, vi vil lige nu mindes dig, vi vil ære dig, vi vil med den største tak i hjertet bare sige tak for det, som du har gjort. Det, som det her brød og vin er et symbol på, at du led, at du gik igennem smerte, at du gik i dødsriget for vores skyld, for at vi ikke skal smage døden. Det takker vi dig for, Jesus. Og jeg takker dig, fordi at du siger, at ved dine sår, der er vi helbredt. Så Jesus, lige nu enhver, som tager del i det her måltid, som har oplevet smerte i deres krop, som har oplevet sygdom, måske er ramt af den her coronavirus, far, der beder vi dig bare for fuldstændig helbredelse. Jeg beder dig for lægedom, og at din ånd, far, må fylde hver eneste krop, så der bliver sundhed i hver eneste læme, Jesus. Og så takker vi dig for dit blod, som renser os, som sætter os fri. Ja. Tak fordi der ikke er nogen fordømmelse. Tak fordi vi lever i lysets rige. Tak for den frihed, du har købt til os, Jesus. Og det her, det erkender vi. Det giver vi vores liv hen til lige nu. Det erkender vi, at det er det, vi tager del i. Det er dig, vi tror på, Jesus. Og det er dig, vi hylder den her formiddag. Så lad os tage brødet og spise det sammen nu her. Ja.
Og lad os også drikke vin sammen. Amen. Tak fordi I var med til at tage nadver sammen med os. Fortsæt rigtig god søndag. Tak til Malene og Christoffer for at lede nadveren sammen med os, eller for os. Tak fordi I var med. Det var skønt, at vi kan dele nadver sammen og stadigvæk gøre de her ting, selvom at vi er hver for sig. Så håber vi, at I på en særlig måde husker hinanden her i påsken. Både i citygrupperne og også i de fællesskaber, I ellers plejer at være en del af. Ring en ekstra gang, skriv en ekstra gang. Vær opmærksom på dem, som kunne ske at være ensom eller alene i den her tid. Og så sker der noget mere i eftermiddag, Therese, som også blev nævnt. Det er nemlig den her drive-in påskegudstjeneste. Nytænkning. Spændende. Og hvis du gerne vil være med der, så foregår det på Agro Park i Aarhus Nord, og det foregår i eftermiddag kl. 14. Og det er en Facebook-begivenhed i forbindelse med det her arrangement, og det er meget vigtigt, at du går ind og læser den her begivenhed, fordi der er en del restriktioner, nogle ting, som er vigtigt at vide, inden man kommer derud. Så gør dig klar til det. Følg med i de daglige inspirationsord, som vi lægger ud på vores Facebook, også på vores YouTube-kanal. Og ellers så vil vi også, hvis der er nogle informationer, der er vigtige for os at få ud, så bruger vi Facebook en del, og så derfor er det vigtigt, at du også følger med der. Derudover så skal vi bare lige sige, at på vores hjemmeside på sikirken.dk, der har vi en masse ressourcer, som du kan tage brug af. Og der er ressourcer for børn, der er ressourcer for voksne, så alt hvad du overhovedet kan bruge til at fylde dit sind med gode oplevelser og gode og positive ting, det tror jeg du kan finde ind på vores hjemmeside. Og hvis du ser med live, så husk at chatten her i højre side fortsætter åben i 30 minutter. Og brug endelig den. Desuden så er der mulighed for forbøn ved at trykke på live prayer her nederst i højre hjørne. Desuden så åbner vi kirkens virtuelle torv. Igen bare en opfordring til at komme og være med. Og brug det, benyt dig af, at du har mulighed for at mødes med nogle af dem fra kirken der. Hvis du er med for første gang, og hvis du bare er interesseret i at vide mere om Jesus og om troen på ham, så skriv endelig til os, enten her på chatten, eller brug kontaktsiden på vores hjemmeside ckirken.dk. Yes. Ellers så har vi ikke så meget andet end at sige, at vi glæder os til at se jer igen næste søndag. Håber du vil være med der også. Og ellers så skal vi bare ønske hinanden en rigtig god påske søndag. Ja. Ha' det rigtig godt, og Gud velsigne jer alle sammen. Glædelig påske.